Jeg skal forklare lidt om differentialkvotient, og for at begynde med det, vil jeg forklare, hvad det er. Differentialkvotienten er et udtryk for tangentens hældning, som kan bruges for eksempel ved at skulle udregne stigning eller fald i for eksempel en omsætning, så man kan se, hvornår og hvor meget det stiger eller falder. For at gøre det lidt lettere, har jeg valgt et eksempel, som skal forklare differentialkvotienten. Her kan vi se, at sætningen hedder f af x plus g af x er lige med f mærke af x plus g mærke af x. Og jeg har valgt et eksempel, der hedder 3x i tredje plus 4x. Og som man kan se her, så er 3x i tredje, det er, hvad der svarer til f af x, og 4x svarer til, hvad g af x. Så ifølge den her sætning, der kan man differentiere dem hvert led i funktionen for hver for sig, og derefter lægge dem sammen for at få f mærke af x. Og her har jeg differentieret det første led i sætningen, 3x i tredje, og det har jeg udregnet til at blive 27x. Nedenunder har jeg differentieret det her led, 4x, som er udregnet til at give 4. Og derfra kan vi se, at f mærke x er lige med 27x plus 4. Og på den måde har jeg forklaret sætningen.